Ja, det kan jeg se. Gå væk fra døren. Kom nu, Emmentaler. Vi har brug for dig. Vi er i gang med at optravle en morsag. Jeg har ham. Ahara Nahashadit. 38 år, arbejder som klinisk tandtekniker. Naslet al-Seman al-Kibli 21. Naslet el-Seman al-Haram. Kairo, Egypten. Så det er jo ikke ham? Jo, det er. Han er eneste match over 99,12% grænseværdien på det biometriske markør. Vil du ikke nok holde dig til match på danske adresser? Altså, har du overhovedet formelt dig? Ikke noget nosse fucking match i Pakistan, siger jeg. Hvad er det højeste procentuelle match, du har fået på en person med dansk adresse? Så det ved jeg ikke. Det har jeg jo ikke kigget på. Der er ikke noget over 99,12% grænsen. Nej, men jeg tænker, hvis man nu for eksempel sænkede grænseværdien til eksempelvis 95%. Jamen, det kan vi da godt. Men det giver jo ikke nogen mening. Når du skal kvalificere dig til OL i højdespring, så er der et mindste krav. Fanden om jeg vil høre den OL-historie for tredje gang. Vi har forstået det, Emmentaler. Men nu beder vi dig om at ændre det, så vi ikke kun finder folk i fucking Sydamerika og Afrika. Jeg tror bare, vi fucking lortestopper her. Jeg finder mig ikke i det fissebæk. Tag pizzaen og forlad min lejlighed. Tak. Ja, det er du et, din fede krig, så. Så væk. Begge to. Emmentaler. Prøv at lytte en gang. De to overvågningsbilleder, vi har af manden, de er begge to taget fra høje vinkler. Ikke? Så et hvert match vil jo alligevel være behæftet med en vis usikkerhed. Ikke? Jeg har ikke nok biometrisk data til at få et 100% match lige meget. Nej, præcis. Så nu beder vi dig om, at du viser os, hvad du har fundet i Danmark, ikke? Okay, men det giver jo bare ikke nogen mening. Der er der en der på 95,84%. Må vi se ham? Venligst. Det er ham. Det er sgu ham. Jeg kan kende ham fra toget. Palle Olesen. Prøv lige at se der.